Så kører vi. Det er helt mærkeligt at skulle filme sådan en her normal siddende video, når jeg er vant til at lave vlogs konstant. Velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en Get Ready With Me. Og jeg har ikke lavet sådan en i flere år. Jeg føler generelt, det var noget, man lavede på YouTube for mange år siden. Men nu er det begyndt at komme lidt tilbage, og det synes jeg personligt er ret hyggeligt. Jeg har fået en masse spørgsmål fra jer. Så jeg tænker i dag, at jeg vil gå lidt mere i dybden, end jeg plejer at gøre, når jeg laver de her Q&A's på min story. Så vi starter lige med at fjerne alt håret fra fjeset, og så går vi ellers bare i gang. Og I må meget gerne skrive ned under, hvis I godt kan lide sådan nogle videoer her, fordi så vil jeg da lave lidt flere af sådan nogle, i stedet for at det altid bare er vlogs, selvom jeg elsker at lave vlogs. Skal vi lige zoome lidt ind måske, eller hvad? Det er også spændende, hvor god jeg er til at lægge makeup og snakke på samme tid, for det plejer jeg virkelig at være dårlig til. Vi starter med en god creme her, og jeg kan altså ikke finde ud af at få den her dut til at virke, så jeg åbner den sådan her. Ej, jeg kunne så godt bruge endnu et spejl. Jeg henter lige et spejl hurtigt. Jeg har fundet sådan et stort haløjsa. Kan det stå her? Der, måske. Er det træls, at jeg kigger lidt den vej? Det er altså det, det bliver til. Vi starter med cremen. Jeg kan mærke, at der er nogle af spørgsmålene, hvor jeg bliver nødt til at gå lidt mere i dybden, og så er der nogle af spørgsmålene, der bare er sådan noget hurtigt-hurtigt-agtigt. Nu tager vi lige noget creme på. Den første, jeg lige har tænkt mig at svare på, det er en, der spørger mig om, hvor gammel jeg er. Og jeg er simpelthen blevet 28 år gammel. Hold nu op, jeg synes livet det virkelig går hurtigt. Siden jeg er blevet 25, så synes jeg, at det bare er gået fuld fart fremad. Og det er faktisk al den tid, jeg har boet i København. Det er generelt som om, at når man bor i København, så går tiden bare lidt hurtigere. For lige ordentligt at svare på spørgsmålet, så er jeg 28 år gammel og bliver 29. 29? Nå, men jeg bliver 29 den 3. februar 2025, så der er alligevel noget tid til lige nu, heldigvis. Der bliver også spurgt en del ind til min lejlighedssituation. Der er blandt andet en masse, der spørger, om jeg godt kunne tænke mig at bo i min egen lejlighed snart. Der er selvfølgelig noget i mig, der godt vil bo alene. Men lige nu der bor jeg jo i en lejlighed med to roomies, og jeg elsker også at have roomies. Vi bor sindssygt godt. Vi har den bedste location i København, vil jeg næsten sige. Så hygger vi os bare enormt meget sammen, faktisk. Altså, det er virkelig rart, at nogle gange, når man er hjemme, så er der andre hjemme, og nogle gange er der ikke andre hjemme. Det er sådan en god blanding af de to, kan jeg lide. Udover det, så giver vi ikke særlig meget i husleje, så det er nu, man har sådan mulighed for at spare en masse penge op. Det skal da ikke være nogen hemmelighed, at jeg på et tidspunkt i mit liv skal bo for mig selv. Udover det her spørgsmål, så er der også en del, der spørger, om jeg kan se mig selv flytte tilbage til Aarhus på et tidspunkt. Og her der må jeg simpelthen bare sige, at lige præcis i forhold til, hvilken by man bor i, lige nu er jeg jo sindssygt glad for at bo i København. Og det giver ekstremt meget mening i forhold til det, jeg laver til dagligt. Men som I jo nok ved, så bor min familie i Aarhus, og jeg har stadig mange venner i Aarhus, og jeg elsker jo stadigvæk Aarhus. Og derfor så kan jeg også godt se mig selv på et tidspunkt flytte tilbage. Men det kommer simpelthen ind på så mange ting. Det kan også være, at en kæreste, der bor i Sønderjylland, og så er jeg typen, der er ret flytbar. Jeg tror på, at jeg nok skal få det godt, uanset hvor jeg lander. Men står det til mig selv lige nu og her, så ja, på et tidspunkt, så flytter jeg nok tilbage til Jylland. Men ikke lige nu overhovedet. Lige nu elsker jeg mit liv, som det er i København. Hvad er den vigtigste ting for dig i et venskab? Jeg går jo ekstremt meget op i venner. Jeg har mange gode venner, og jeg vil ikke bytte dem for noget. Altså, venner for mig er virkelig den der sådan selvvalgte familie. I nærmest alle situationer er det mine venner, jeg går til, og jeg er virkelig heldig med alle dem, jeg har, fordi jeg har kun pisse gode venner. Jo ældre jeg er blevet, jo mere har jeg indset, at det vigtigste for mig i et venskab, det er simpelthen, at det er nemt. Det der med, at der er aldrig noget bøvl, der er ikke noget drama, og der er ikke noget fnidderfnadder. Jeg hader sådan noget. Så jeg vil sige overordnet set, at et venskab skal være nemt for mig, men udover det, så går jeg også ekstremt meget op i humor. Jeg vil gerne have det sjovt. Selvfølgelig skal man også være ærlig og tillid og alt det der, men det føler jeg er noget, der bare sådan skal være. Ellers så er det ikke et venskab. Jeg ved ikke, om det var sådan svar nok, men det er i hvert fald noget af det, jeg går allermest op i. Endnu et spørgsmål, der går meget igen, det er det her med, om jeg aldrig nogensinde har brug for at være alene, om jeg kan holde ud og være sammen med folk hele tiden, om jeg ikke har brug for noget space, sådan nogle ting. Og her må jeg bare sige én ting, og det er, at jo ældre jeg er blevet, jo mere har jeg faktisk brug for at være alene. Og jeg ved ikke, om man kan mærke det. Altså engang, der kunne jeg jo bare bruge hele dagen, alle dage i mit liv med mennesker. Nu der er jeg virkelig sådan her, jeg skal også have lov til lige at ligge i min seng og snakke med nul. Bare det der med også, hvis jeg har været i Aarhus i et stykke tid, og jeg jo ligesom har været omringet af mennesker, så skal jeg bare hjem, og så skal jeg bare ligge i min seng og snakke med nogen som helst. Og I skal jo også tænke på, at det ikke er alle dage i mit liv, jeg vlogger. Jeg har jo mange dage, hvor jeg ikke filmer, og de dage bruger jeg typisk i min seng helt alene, fordi det har jeg virkelig brug for. Vil du beskrive din drømmefyr i udseende og personlighed? Den er lidt sværere, eller nej, både og. Helt generelt overordnet set, så går jeg ikke så meget op i udseende faktisk. Jeg går 1000 gange mere op i personlighed. Jeg synes, personlighed er så vigtigt. Og der må jeg bare sige, at der vil jeg hellere have en, som alle ikke kigger efter på gaden, men som er hylende, hammerende sjov og sød og skøn og dejlig og åben og kan med familie. Sådan nogle ting, det går jeg meget mere op i. Det jeg har at sige om udseende, det er, at han skal helst være højere end mig. Og ellers så resten skulle sådan lidt
ligegyldigt, har jeg lyst til at sige. Personlighed, der skal han bare være sjov og sød og smilende og glad og positiv. Og altså, I ved, sådan en rigtig sød fyr, der bare støtter mig i alt, hvad jeg gør og omvendt. Det er sådan en, jeg søger, men de hænger godt nok ikke på træerne. Så er der en, der spørger, om jeg har nogle sommerplaner. I forhold til selve sommerferieperioden, så ved jeg ikke særlig meget. Jeg er altid typen, der sådan tager det hen ad vejen og ser lidt, hvad jeg har lyst til, når vi når derhen af. Jeg kan ikke lide at planlægge sådan for mange måneder fremad. Det har jeg faktisk aldrig rigtig gjort. Det eneste, jeg har vidst i god tid her de sidste par somre, det har været, at jeg skulle på Samsø Festival. Og det regner jeg også meget stærkt med, at jeg skal lige over til alle jer, der spørger om det. Sidste sommer, der havde jeg heller ikke rigtig nogen planer inden sommer, men det endte som, at jeg var på 5 eller 6 forskellige festivaler. Så det kan være, det ender sådan igen. Det kan også være, det ender med, at jeg tager ud og rejse. Det kan ende på mange måder. Så for lige at svare på spørgsmålet, så nej, jeg har ikke på den måde nogen sommerferieplaner inden. Der kunne man nok bare have svaret nej fra start. Bedste råd til jyder, der gerne vil bo i København. Okay, nu kommer vi lige lidt tilbage til det her bolig, halløj. Mit bedste råd, vær åben. Alle du møder på din vej, spørg ind, vær snaksagelig. Vær ikke bange for at spørge, om I skal drikke en kaffe. Jeg vil næsten sige, vær ikke bange for at trænge dig på heller. Det kommer også selvfølgelig an på situationen, men bare gør alt for ligesom at huske at komme ud, så du ikke bare ligger derhjemme og keder dig agtigt. Og måske tage til nogle arrangementer, hvor du ved, der kommer mange. Det kan være nemmere sagt end gjort, men hvis du virkelig sådan gør alt, hvad du kan for bare at være åben, så skal det hele nok gå. Okay, det her er et meget godt spørgsmål. Hvordan rækker man ud til samarbejdspartnere? Okay, det foregår sådan, at de fleste influencer, de er i det, man kalder et management, som er et slags bureau, ligesom hvis du er model, et modelbureau, nogen, der står for dine samarbejdsaftaler. Og i mit tilfælde, der er jeg i AA Agency, som er et influencerbureau. Det vil så sige, at hvis jeg siger til min agent, jeg vil gerne lave et samarbejde med Bongbongland, siger vi bare lige, så rækker hun ud på vegne af mig til Bongbongland. Og ellers, så har man altid en mail stående på sine sociale medier, som er en mail, som går direkte til en management. Så det vil sige, at hvis nogen brands rækker ud til mig, så er det mit agency, der sidder og modtager beskeden og svarer på mine vegne. På den måde, jeg håber, det giver mening. Der er mange, der spørger ind til, hvis jeg ikke lavede YouTube og sociale medier, hvad jeg så ville lave til dagligt. Og det er et godt spørgsmål, fordi det er jo der, hvor jeg sådan er lidt lost. Jeg aner det faktisk ikke, fordi jeg føler, at det bare er mig nu. Jeg har gjort det her så mange år, og det er sådan det, jeg skal-agtigt. Og så håber jeg en eller anden dag, måske i fremtiden, at det kan føre videre til et eller andet spændende. Men hvis jeg ikke lavede det lige nu, hvis der var en, der kom og tog det helt fra mig, så tror jeg, at jeg måske ville i hvert fald på en eller anden måde arbejde med mennesker. Jeg har tidligere i mit liv været handicaphjælper, og det synes jeg var et mega, mega fedt job, fordi at det gav bare mening også på en eller anden måde. Og jeg hyggede mig helt vildt meget med det, og jeg synes, det var dejligt at sådan hjælpe et andet menneske på daglig basis. Så i hvert fald noget med mennesker, og måske også ville gå tilbage til at være fotograf. Det var jeg jo engang. Jeg tog billeder i mange, mange, mange år. Der er virkelig mange, der spørger, om jeg har det godt, og jeg er simpelthen så glad for, at I spørger. Jeg synes, det er så sødt, hver gang man får det her spørgsmål. Jeg har det skønt. Jeg føler, at jeg er et godt sted i mit liv. Jeg føler, at sådan, ja, det går bare godt med mange ting. Jeg har gode venner, jeg har god familie, og jeg er faktisk bare overordnet set glæde. Og det er jo en gave. Så det er røvdejligt, og jeg håber også, at I derude har det skønt. Der er en, der spørger, hvad mit drømmejob var, da jeg var yngre. Og da jeg var yngre, der var jeg 110% sikker på, at jeg gerne ville arbejde som pædagog i en børnehave eller vuggestue. Da jeg så var 19 år, der var jeg vikar i en vuggestue, og der fandt jeg ud af personligt, at det overhovedet ikke var noget for mig. Og jeg ved egentlig ikke, hvorfor. Jeg tror bare, jeg fandt ud af, hvor hårdt det egentlig var. Jeg elsker børn, og jeg elsker at arbejde med børn, men jeg tror bare, at den arbejdsrytme og det kaos og det gear, det hele gik i, det var ikke noget for mig. Og det er jeg virkelig glad for den dag i dag, at jeg arbejdede som vikar, fordi så fandt jeg ud af, at det ikke var noget for mig. Hvordan har du det med at møde følgere i offentligheden, som vil tage billeder? Altså, der har jeg jo altid synes, det var sindssygt hyggeligt. Nu ved jeg ikke, hvordan andre har det. Det er faktisk ikke rigtig noget, vi sådan går og snakker om. Men jeg har altid synes, det var vildt hyggeligt. Der har været få situationer, hvor det har været lidt stressende, og det har kun været de gange, hvor jeg sådan har skulle nå noget. Jeg har altid sagt ja og været sød og høflig, men nogle gange lidt hurtigere end andre, fordi at jeg har skulle noget. Men ellers så skal I vide, at I alle dage må komme over, og det håber jeg simpelthen også sådan, at I kan mærke, og at I ved. Meget hellere komme over og sige hej, end at stå og fnise over et hjørne. Yndlingssang med pil. Der er en sang, som for evigt vil være min yndlingssang, og det er Nattely. Jeg synes, alle pilsange er virkelig gode, men Nattely, den har bare ramt noget. Hvad er din yndlingsvideo på din egen kanal? Det er også et sjovt spørgsmål. Jeg tror, at efter mig og Berthe forrige år, var nede og besøge Jylle på Kap Verde, hvor vi overraskede hende, så må det være den video, hvor vi overrasker hende. Hvis I ikke har set den, så se den. Altså, det var så sindssygt, og jeg glemmer aldrig det moment, hvor vi stod foran Jule, og hun faldt bagover. Det var så vildt, og det var så godt fanget på video, og alt var bare, det var simpelthen, hold op.
Hvem af dine venner har du kendt længst tid? Det har jeg med min veninde Rue, som også er kendt her på kanalen som Vinkepigen. Hende har jeg kendt, siden vi startede i 0. klasse, så vi har jo kendt hinanden nærmest hele vores liv. Hvilket er ret vildt egentlig, og jeg er så glad for at have en veninde, som jeg har kendt så lang tid. Hun er jo en af dem, der virkelig sådan kender mig allerbedst, fordi hun har kendt mig i alle mine livsperioder. Det er virkelig hende, jeg sådan har oplevet de fleste førstegangsting med. Første gang vi drak, og første gang vi var på shopping, og første gang vi kyssede med en fyr, sådan nogle ting. Så derfor er jeg virkelig glad for det venskab. Hvordan mødte dig og Barah hinanden? Det er et ret sjovt spørgsmål, og jeg mener også, vi har svaret på det før, men jeg kan godt lige kort fortælle det igen. Vi har faktisk mødt hinanden på en ret funny måde, hvis man spørger mig, og det er fordi, at jeg har jo som sagt lavet YouTube i mange år, og Barah han var i 2015 med i X Factor, og jeg var faktisk inde at se et live show dengang, som han var med i, uden at vi kendte hinanden, så det er også lige en lille fun fact on the side. Men så var der en dag, hvor jeg sad nede ved åen i Aarhus, og så lige pludselig så er der en, der hedder Barah, som adder mig på min offentlige Snapchat dengang. Det brugte man jo meget. Og fordi at der stod Barah, så tænkte jeg, at det kan da kun være ham fra X Factor. Så jeg accepterede, og så skrev han til mig: "Hej, jeg har set dig ved åen mange gange, og jeg synes, du laver gode videoer." Sådan noget i den dur. Og så skrev jeg: "Gud, er det sjovt, det der dig fra X Factor." Og 1, 2, 3, så sad vi hjemme hos min mor og filmede en video sammen. Fordi jeg tror, vi var sådan lidt starstruck over hinanden, og vi har bare altid fra den dag haft det så grineren sammen. Det her er et lidt random spørgsmål. Der er en, der spørger, hvis man skulle give mig noget hjemmebag, hvad det bedste så ville være for mig at få. Nu ved jeg godt, det ikke er jul, for jeg føler lidt, det her det er en juleting, men jeg har jo altid været fuldstændig forelsket i havregrynskugler. Det smager så røvhammerende. Next level godt, synes jeg. Og jeg synes faktisk, man laver det for sjældent. Og hvorfor skal det være en juleting? Ellers så bare en drømmekage, det kan vi også sige. Jeg elsker drømmekage også. Hvordan har du det med at være så langt fra din familie i Aarhus? Jeg har det virkelig, virkelig, virkelig nederen med det. Altså, især nu, fordi jeg er blevet moster, og jeg synes, at det er hårdt at være så sjældent sammen med min nevø, men når jeg så er det, så er jeg også ret meget sammen med ham. Men jeg vil selvfølgelig ønske, at jeg sådan kunne fordele det ud, så jeg måske så ham en gang om ugen, men det er jo bare ikke muligt, når jeg bor herovre, og det er jo mit eget valg, at jeg bor her, men vi får det til at fungere, og jeg er en masse sammen med ham, når jeg så er i Aarhus, og selvfølgelig også resten af min familie. På den anden side, så tror jeg, det er sundt at savne, og jeg nyder endnu mere at være sammen med min familie nu, når jeg bor så langt fra dem. Ej, det er cute det her. Hvad elsker du mest ved Alberte? Jeres venskab udstråles så ægte. Hun er jo direkte en helt fantastisk veninde, og hun er virkelig en stor støtte til alt, hvad jeg laver. Og hun, altså nu kunne jeg sidde her og skamrose hende til skyerne, men hun er bare alt en god veninde skal indebære. Det er kort og godt sagt. Hun er bare en gave til alle hendes venner, kan jeg vist godt sige på alles vegne. Kæmpe skud ud til Birdie. Der er nogen, der spørger om, hvor jeg allerhelst vil rejse hen i verden. Og jeg må sige, at her på det sidste har jeg virkelig fået sådan en virkelig stor lyst til at rejse til Thailand. Jeg har aldrig været i Thailand, og jeg har ekstremt meget lyst til at prøve deres 7-Eleven butikker, hvor man kan få alt muligt guf. Altså, wow, det er noget, jeg virkelig gerne vil. Så derfor så vil jeg rigtig, rigtig gerne til Thailand. Det her det er faktisk et spørgsmål, jeg tit får, og det omhandler, om jeg altid er lige så glad i virkeligheden, som jeg fremstår på sociale medier. Jeg tror faktisk, uanset hvem man spørger af mine venner, så vil svaret være ja, fordi jeg tror sådan, det er den største ting ved mig, det er, at jeg altid er så glad. Folk kan aldrig forstå, hvordan jeg altid kan være så glad. Og jeg ved ikke, altså jeg tror sgu, det er noget, jeg er født med på en eller anden måde. Fun fact er, at da jeg var baby, var jeg den sureste i byen. Men det har godt nok ændret sig meget, for jeg er bare glad, og jeg er god til at vende sådan øv og negative situationer til noget positivt. Folk spørger nogle gange om råd til, hvordan man bliver så glad, og den er svær, fordi jeg kan ikke sige andet end værdsæt de små ting i livet. Så jeg vil helt klart selv svare ja til det spørgsmål, at jeg er lige så glad i virkeligheden. Kan du godt lide at lave mad? Det er nok det sidste, jeg kan lide at lave. Jeg synes, det er så kedeligt, og jeg skal virkelig have mig en fyr, som godt kan lide at lave mad. Fordi ellers så bliver det rugbrød og takeaway all the way, og det går jo ikke. Det sidste spørgsmål, det bliver sådan mange spørgsmål i en, fordi der er så mange, der spørger ind til kærlighedsliv og fremtid, og om jeg stresser over at være der i livet, hvor jeg er i forhold til nogle af mine venner, og alt i sådan en dur. Og jeg forstår jer virkelig godt, fordi ja, jeg er 28, og man har ikke ligefrem set noget, der minder om kærlighed på min kanal. Men jeg tror simpelthen bare, at jeg er så træt af hele segmentet af kærlighed. Ej, det lyder virkelig også forkert, men det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg har datet gennem de sidste par år, og jeg har også været meget forelsket, og jeg har sådan faktisk virkelig været nogle hårde ting igennem på den front, men det er jo selvfølgelig ikke noget, jeg har inddraget jer i, fordi at der også er et andet menneske på den anden side, det omhandler. Så har jeg ikke lyst til på den måde at udtale mig om noget, som ikke vedrører andre.
giver det mening, så er jeg bare så glad for der, hvor jeg er i dag, hvor jeg ikke har nogen fyr, der forstyrrer mit hoved. Altså, det er virkelig hårdt at gå og bruge så meget energi på at tænke så meget på en anden person. Om jeg føler mig stresset, ja og nej, vil jeg sige. Fordi nogle gange, hvis jeg ligger i min seng og får tankemylder og tænker sådan dybt, dybt ind i, hvor i livet jeg er i forhold til for eksempel sådan en som Louise Malene, som er 23 år og har andet barn på vej, så kan jeg godt blive sådan, okay, shit, hvor skal det her ende? Men så tænker jeg mig fra det igen, og så tænker jeg alligevel, jeg har sgu et ret fedt liv på andre punkter. Og så igen, mit positive sind tænker bare sådan, det kommer, når det kommer. Og så er jeg jo så heldig, at jeg også har mange andre veninder, som er præcis samme sted i livet som mig selv. Lige nu er jeg i en periode, hvor jeg ikke gider at date, og jeg gider faktisk ikke rigtig noget i forhold til kærlighed, fordi at jeg bare har alt andet, jeg skal bruge. Jeg føler bare sådan, min tilgang til alt, det er, at det skal nok gå i sidste ende det hele. Selvom det lige nu kan se lidt funny ud, at man er 28 og bor med to roomies i en skrællet lejlighed i København. Det kan jo lige pludselig vende på en tallerken. Og det kunne jeg forestille mig, at jeg er sådan en, hvor lige pludselig så står han der bare, og så kommer det til at gå hurtigt derfra. Jeg håber, jeg har fået sagt alt, hvad der passede til det emne. Jeg kan lige kigge, om der var andre. Jeg tror, vi er godt omkring. Jeg vil i hvert fald sige, at hvis nogen sidder i samme situation som mig, så er I ikke alene. Og med det sagt, så tror jeg faktisk, at vi er ved at være i mål. Det sidste, jeg lige tager på, det er en lille lipgloss. Og den her, det er faktisk bare sådan en gammel sag fra Gosh. Da. Hov, ej, jeg skal også lige vise jer mine nye øreringe. Se, hvor lange de er. Det er jo helt vildt, men de er virkelig, virkelig, virkelig flotte. Jeg kan lige linke til dem nedenunder. Så kan I gå ned og tjekke dem ud, og I kan så spare 10% på hele Vipholms hjemmeside. Næsten. Med koden VIND10, så I kan jo lige gå ned og tjekke det ud. De har simpelthen så mange smukke smykker derinde. Jeg håber, at I synes, det var lidt hyggeligt med sådan en her lille Q&A. Jeg vil i hvert fald gerne lave en anden gang. Jeg synes, det er skønt at snakke med jer. Man føler jo lidt, at man kommunikerer på en anden måde. Og hvis I kunne lide den, så husk at smide et like. Og hvis I har andre idéer til videoer, jeg kan lave, som ikke er vlogs, så må jeg meget gerne skrive det nedenunder i kommentarfeltet. Fordi så kan jeg lige holde lidt øje med det og se, om der er noget andet, jeg vil kunne lave. Men ellers så håber jeg bare, at I har det fuldstændig fantastisk. Og ellers så ses vi bare igen i min næste vlog. Kys. Yalla, bye.